hedder Binti, og det her er Elias. Velkommen til min kanal. Okay, piger lever i Congo. I tur i Rasmus. Jeg sælger småkager til støtte for okapierne. Mor, der er en pige, der vil sælge noget. Jeg er en dreng. Har hun masser af mod og talent. Giv hende en hånd og lad byde velkommen til den store... Asaf-team! Hvorfor tager du ikke din telefon? Man må ikke tale i telefonen på biblioteket. Politiet! Kom så. Politiet ville anholde os. Kom her! Vi har ikke gjort noget galt, men vi har ikke nogen opholdstilladelse. Min far er forsvundet. Far! Elias! Far siger, at hvis man ikke har opholdstilladelse, er man i live, men man er ikke til. Jeg har 1000 følgere på min kanal, så jeg må da være til, ikke? Binti, du skal lave en video til OKP-siden. For at skabe opmærksomhed. Optagelse 23. Jo, jeg er Elias. Optagelse 86. Cause I'm a big, big girl and a big, big girl with a lot of stuff. And sometimes I'm lost and I don't wanna be forgotten. Se vores næste video. Og for mere information, så tjek vores kanal.